Kan du spise med? Må jeg have med? Alright, Sofia. Nej, du, jeg filmer jo. Nej, det er mors. Han er altså i ekstrem grad en hjælperyger. Men måden at gøre det på, det kunne være ved at hægte Contador af, fordi så er Kløve nødt til at blive tilbage og hjælpe Contador. Det er klart. Skal du ikke væk på den? Hun finder sig ikke noget. Ej, Maja. Så siger jeg til Bengt, så kan han hoppe her. Så går hun da helt om os. Helt om os. Du vil ikke selv have det med Bengt, så derfor bliver det altid.